Hej. I første sæson, der investerede jeg i Washa. Helt klassisk case i forhold til de tre ting, jeg altid kigger på, som er markedet, teamet og produktet. Vasketøj. Markedet er der, og teamet var helt fantastisk. Det har de også bevist sidenhen, at vi så rigtigt dengang. Og så havde de et produkt, som måske ikke var helt så unikt, men markedet er stort nok, og teamet kan eksekvere, og så kommer det til at gå godt. I sæson 1 af Løvens Hule, der investerede jeg faktisk flere millioner kroner, og det er bestemt ikke fortrudt. I sæson 2, der vil jeg også være beredsvillig, hvis den rigtige idé kommer min næse forbi, at investere penge, og også mange penge, igen, hvis den rigtige idé er der. En ting er, at I får os ombord som investorer, men I kommer også med noget andet. I kommer med i en bevægelse, og I kommer også til at se de andre investorer. I kommer også til at komme med et netværk sammen med dem. Så I får penge, jo, men I får også netværk, know-how og know-who. Og jeg glæder mig til at blive præsenteret for jeres idéer.